Kurdistan! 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 Terörist Türkiye! Terörist Türkiye! Terörist Türkiye! Kom Nemo. Så, kom. Şehit damarı! Şehit damarı! Şehit! Kasuri servetin, her du dastan bırakın. Kasuri servetin, kaçı kurtan sılafkın, kaçı kurtan sılafkın. Cidillu can hamizkın, ve Kürdistan kırgızkın. Cidillu can hamizkın, ve Kürdistan avakır roşbaş. Gerila roşbaş, roşbaş, gerila roşbaş, roşbaş, gerila roşbaş, roşbaş. Gerilla roşbaş Peşmerge bavime, lekin her du çavime. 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 Kürdistan'ı bavare, peşmerge çavime, Kürdistan'ı bavare. Lekin her du çavime, ateş merge bavime, lekin her du çavime. Jeg prøver at give slip på de forgangne år. Jeg prøver at lade tiden hele mine sår, for jeg får det jeg giver. Jeg giver hvad jeg får. Jeg ved det skæbnen, det går som det går. Med en følelse af afmagt, og jeg er ude af kontrol. Den kontrol som forhindrer flere hænder. Hold, jeg er fanget, hvor jeg ikke finder færd.
morder, der har onde intentioner. Verden er et fængsel, mens jeg afsoner. Det er beklageligt, ubehageligt, uden tvivl antagelig. Djævnens værk er tiltagelig, velvidende om min tro er fratagelig. Rykker et skridt frem, jeg slykker 2 tilbage. Tilgiv mig Gud, det er ikke min mening at klage. Har min tro i hjertet nu, og resten af mine dage. Enhedslisten har vi kæmpet for kurdernes sag i mange år. Og jeg ved, at jeg taler på vegne af alle medlemmer af Enhedslisten, når jeg står her i dag og siger, Bishi, Kurdistan! Kurdistan, Bishi, Kurdistan, Bishi, Kurdistan. Jeg beklager, jeg kan ikke andet på kurdisk end lige præcis det. Men det er vigtigt, at vi er så mange her i dag, fordi det er faktisk en meget alvorlig situation, vi oplever i Kurdistan i de her dage. Tyrkiske lufttropper, som har bombet på grænsen mellem Tyrkiet og Irak. En situation, som er meget lukket i Tyrkiet i forhold til, hvilke overgreb der bliver begået mod den kurdiske befolkning. Og det, som er helt klart i den her sag, det er, i forhold til at tro, at man kan bombe sig til en såkaldt løsning, i forhold til det at løse det såkaldte kurdiske problem, så skulle Tyrkiet hellere gøre noget for at komme kurderne i møde, i stedet for at bombe dem, i stedet for at føre krig mod dem. Vi skal nemlig have en politisk løsning. Vi skal ikke have bomber. Krig fører ikke til noget. Og til Tyrkiet skal vi sige klart og tydeligt, kurderne bliver undertrykt i Tyrkiet, og man får ingen løsninger med krig og bomber. Senest har vi jo for eksempel set, hvordan 56 kurdiske borgmestre får en retssag på halsen, fordi de skriver et brev til en statsminister. Hvor langt ude er det lige? Er der nogen, der synes, det er langt ude her? For Tyrkiet synes selv, at de gerne må skrive breve til den danske regering. Den tyrkiske regering har henvendt sig gentagne gange til Danmark for at få lukket Ros TV. Årsagen er en forvrøvlet påstand om, at Ros TV støtter terrorisme. Til sidst vil jeg sige, at Tyrkiets krigsplaner er jo bekymrende, fordi Nordirak, eller Kurdistan i Irak, er jo den eneste nogenlunde stabile region i det krigsplagede Irak. Og der er sket en enorm økonomisk fremgang. Det står uden spørgsmålstegn ved det.